Jo, hvad så allesammen? Jeg er kommet hjem fra en uge med masser af god stemning og LAN-party, energidrik, alt det shit der. Det, I skal til at se nu, det er nogle highlights fra den uge, hvor jeg har holdt LAN hjemme med min kammerat Benson. Vi har hygget os en masse kammerater, og bare roligt, inden folk de bliver helt corona-forskrækket. Vi er de samme antal mennesker, som vi altid ses med. Det kan godt være, at vi er over 5, men det er de samme mennesker, vi ses med. Og vi bliver testet ind imellem. Folk de går på arbejde og bliver testet. Så rul nu! Vi har taget vores forholdsregler, og det var fordi, der kom den her nye sæson i Call of Duty, og derfor skulle vi være klar til den, så jeg startede med at holde LAN søndag, og så helt frem til ugen efter. Der er også en video på min main-kanal, som kommer meget snart, hvis ikke allerede er den ude nu måske, hvor der er, at jeg viser lidt behind the scenes for den her uge her. Så det her, det er selvfølgelig streamerlejsende. Håber I nyder videoen, og så ses vi bare i min næste. Peace. Det er hårdt. HyperX, OG-ting, men still serious. HyperX, det er ikke OG, din spasser. Jo, du sad altid med HyperX på. Det gjorde man engang. Jo. Anti still serious, det er OG. Steelers, Siberia, V2. Jo, ja, det er rigtigt, det er rigtigt. Klassiker, mand. Så dumme flødebold for at sige noget lort. Du ved godt, du får på munden. Nej, jeg har hårdt. Du får på munden. Du får på munden. Hey. Det er min hårdt, Nicky. Ej, hey, rolig. Hey, ikke på trøjen. Jeg tror, jeg har sådan en hovedpine nu. Fem godt lavet det der. Hårdt champ. Det er fandme ikke dumt, mand. Jeg skulle ud, så skal jeg åbne skuffen en gang. Jeg skal bare åbne munden. Jeg siger, der er strålende. Jo, strålende, den er med 7 dage. Ej, Nicky! Ej, på den flud for ikke. Ej, bare den der, som vi har. Nå, men Mads han henter nu så. Så ses vi. Send lige adressen, Nicky. Send adressen til Mads. Det sagde højt. Jeg har lige været i hals. Hvad lavet? Jamen, jeg har lavet en Kai Bojsen-jakke ud af... Nej, en Kai Bojsen-jakke ud af fyrfærdslys. Og 30 watt nilfisk støvsuger fra Bauhaus. 12 Lamborghini-motor! Jeg er et legebarn! Galt os! Nøglen er der i! Mads! Vi kører lige derovre! Skal man lige se ind til jødet sådan der? Fandme ikke dumt! Mads, vi kører lige herovre på parkeringspladsen! Vi bliver aldrig færdige, Lasse. Nu er jeg jo sådan lidt... Jeg er ude der. Nu ved jeg lidt om, at det tager ikke en dag at lave sådan her, for at der er så meget tapetarbejde. Det tager altså nærmest en uge, og bare vi gør færdigt. Og nu går vi ikke på i fuld tid, jo. Det tager noget tid. Vi bliver aldrig færdige, hør her. Alt det rum, I ser her, det har vi fået lavet. Alt det, altså, der var tapet over det hele. Det har vi gjort på en uge. Det tog din mor 9 måneder at lave sådan en lille lorteunge som dig. Så vi skal nok nå det. Kan du fatte det? Jeg håber, du falder på cykel. Så har jeg faldt fladen ned. Er det Benzons PC lyder som jetmotor, man? Det er fordi, vi sidder lige ude til vejen, jo. Det er fordi, folk de brokker sig over, at vi har brugt headset mic. Fuck, det var et sygt meme, det der. Er det Benzons? Hvem skrev det? Det skrev, K-man. Go to. Oh, fuck, jeg spiser lige min sandwich færdig, inden jeg begynder at guffe mine fingre. Hvad? Der er kommet sådan et, hvis man lige jumper rigtigt her. Ja, og så herop. Wow. Og så herop. Woo! Kan man komme videre uden at betale? Let yourself starve
unhealthily. Butter dog, the dog with the butter. Butter dog, I got the butter on him. The dog with butter the butter. Dog. Horses. Fuck this man getting broke. Du er grin. Nej, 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 okay. Hvad laver du, JK? Jeg rødte ikke, JK. Hvad laver du? Hvad laver du, JK? Jeg rødte ikke, gang. Benson, JK, han har lige lavet hul i din væg. Jeg har ikke lavet hul i din væg. Så lad dig fucking være, mand! Hår, mand! Hvor er det fucking... Altså, jeg har ikke engang lyst til at trække vejret efterhånden. Mega cringe at reporte folk, fordi de dræber dem. Jeg reporter, der folk fra Exploit. De skal da ikke sidde der og campe. Det er der en Exploit, jeg ikke ved, hvor de er. Thank you for your subbies, little boy. Can I touch your titties? Sure. Let me touch your titty, small boy. Lad ham sove. Lav pink på Benson. Okay, guys. Nu tager jeg den her finger. Og så stikker vi den i røven på ham. De kører ud i den der car, hvor man vasker biler. Nej, det tror jeg ikke, de er. Jo, vi har lige været der. Har I også været der? Ja. Ja, fordi vi skulle have Mikkel og Victor med, men så siger de, så de selv finder vej ind til Benson igen. What? De er ude at vaske den der Brabus. Er du sikker på, de ikke? Min farfar lige ringer anden, han siger, at de har set dem op i Vato. Der er rødt! Daniel fra Camp Destruction Team. Yo, Daniel. My man, Daniel. Panko, der kommer. Jepper, man! Kæft, man! Du ville ikke tro min nik. Jeg tager sig med et tændstik. I går fik jeg en myggestik på bollerne. Jeg har bare min nik. Det ser altså ikke helt dumt ud, det der chat. Mig og dig er på vej til en durum i Reberband. Husk, jeg tager skridtet væk. Der er lige vej, men du har ikke skridtet væk. Der er en dag, når han ikke tog skridtet. Violation ting. Det her bor ikke, og det er smure. Fuck, hvor er du vigtig, mand! Der lugter bare benzin, mand! Har de bare nogen i røven?
Jeg har ikke gjort det.